Jeg hedder Ibrahim. Jeg er født og opvokset i Danmark. Bor i Korsør. Og jeg ejer Café Dishdash. Jamen, dem der fik idéen til at åbne Dishdash, det var egentlig mig. Jeg har gået og haft nogle tanker ret længe. Faktisk for at være ærlig flere år om at åbne en café. Man har altid andre muligheder. Når det er, man skal åbne et sted, så er der selvfølgelig andre muligheder, man kan åbne en almindelig café eller en slikbutik. Men som jeg siger, drømmen har hele tiden været, at jeg gerne vil åbne en vandpipcafé. Det kan godt betale sig, så jeg kan sagtens undvære apoteksarbejdet. Men hvis det ikke kører godt, så er det min opgave at finde ud af, hvorfor det ikke kører godt. Ikke? Altså at udvikle stedet. Måske lave nogle nye tiltag, så stedet begynder at køre, er blevet mere attraktivt. Og vi er jo begyndt at lave delivery, altså hvor vi bringer ud. Og det er ikke fordi DJ's ikke kører, men det er ligesom for at få nogle nye ting på banen hele tiden. Så kunderne kan se, at jamen, der sker noget nyt. Så nu begynder vi også at levere ud, eller faktisk komme og hente deres vandpiber og deres drikkevarer osv. Og tage det med hjem og slappe af og hygge sig derhjemme, så vi behøver at sidde hernede hver aften. Vi har haft rigtig mange ansøgninger, men lige pt. Har vi ikke brug for medarbejdere. Ekstra medarbejdere, så derfor så holder vi det bare som det er. Jeg har haft rigtig mange ansøgninger. Ja, jeg vil sige, de sidste par måneder lige op til åbningen, og efter jeg åbnede, der var der meget travlt. Der var meget frem og tilbage, og få styr på papir, og få styr på de her ting, og kontakter, og så videre, og så videre. Så, men jeg synes nu, efter jeg har åbnet nogle måneder, så er tingene ved at falde til ro igen, og ved at få mere ro på hverdagen. Og knokle røven ud af bukserne, når man er ung, og så må man slappe af, når man bliver gammel. Det er altid hårdt at have to jobs, og have en kone ved siden af også. Jamen, det der motiverede mig til at åbne, det var egentlig, at jeg ved, hvordan det er, hvis ikke man springer ud i tingene, så sker der ikke noget. Hvis ikke man prøver, så kommer der ikke til at ske noget. Så derfor så tænkte vi bare, at vi må springe ud i det, og så se, hvordan og hvorledes det er. Og bliver det til noget godt, så er det noget godt, og er det ikke succes, jamen så må man jo bare lukke, og så videre i teksten, så har man givet det forsøg. Så. Velkommen til.